Hej, det er Sneglefar, der er pæren. I dag skal jeg prøve en ny Coca-Cola, der er kommet. Denne her, der hedder Y3000. Det er i deres Creation-serie, og den er inspireret af over 100 smage, der er blevet sendt ind i sin markedsundersøgelse. Plus, man har hentet hjælp fra en kunstig intelligens, der har hjulpet med at lave smagskombinationerne osv. Og de påstår her Coca-Cola, at det skulle være ligesom, at man smagte fremtiden fra år 3000. Og det skulle være fersken og citronsmag. Men lad os lige tage et duft og smag en gang. Og se, om vi også synes, vi får en tår af fremtiden, eller hvad. Der er der i hvert fald noter af noget frugt. Men det er lidt udefinerbart. Lad os finde ud af, om hvad smagen det var op til. Jo, der er i hvert fald fersken og citron i, og så sådan ligesom sådan lidt boblende, sådan lidt Coca-Cola Zero, sådan underliggende noter i. Det er i hvert fald spændende, ja. Meget spændende smag, vil jeg sige. Fersken, citron og så videre. Om jeg kan smage fremtiden, det er jo så altid et spørgsmål. Jeg tror på deres fortælling, skal vi ikke sige det sådan, og det er jo spændende, at de har brugt kunstig intelligens til at være med til at sammensætte smagene og så videre. Og de har selvfølgelig også haft menneskelige smagseksperter ind over, står der, men det er et spændende, kreativt projekt. Så jeg synes faktisk, at den er rigtig god, rigtig tørs slukkende. Så det synes jeg, det er spændende at prøve. Men indtil vi ses igen næste gang, så må I have det godt. Ses!